I den her ovn, der får du pyrolyse, et stegetermometer og et af markedets største bageplader. Lyder det som noget for dig, så bør du helt sikkert se med her. Er du også træt af at skulle bruge utallige timer og kræfter i løbet af året på at skrubbe din ovn ren, så kan du nu læne dig tilbage og nyde, at den her ovn er udstyret med pyrolyse plus. Ovnen varmer op til 500 grader og efterlader alle madrester til en fin aske, som nemt kan tørres af med en fugtig klud. Og med energieffektivitet af 20, bruger pyrolyse plus 20% mindre energi end en ovn i klasse A. Og så får du faktisk også hele tre pyrolyseprogrammer at vælge mellem, så du har rig mulighed for at rense ovnen med det rette program afhængig af tilsmudsningsgraden i ovnen. De tre programmer bliver kaldt henholdsvis kort, lang og intensiv. Når flæskestegen skal laves juleaften, så kan du overvåge kernetemperaturen takket være madlavningstermometeret i den her ovn. Når stegen den er færdig, så slukkes ovnen automatisk, og så får du det helt perfekte resultat. Skal det måske gå stærkt, så aktiverer du bare boosterfunktionen, og ovnen vil være varm på rekordtid. Du får også i den her ovn Thermic Air. Den varme luft bliver fordelt jævnt i hele ovnrummet, og maden bliver tilberedt ensartet med den ønskede temperatur, uanset hvor i ovnen at maden er placeret. Temperaturen kan sænkes med 20%, og det kan du faktisk både spare tid og energi på. Du kender vist også godt, at lugten fra ovnen kommer frem under madlavningen. Den her ovn har odor control, som giver dig den mest friske atmosfære i dit køkken. Den bruger en katalysator til at oxidere alle fedtpletter eller dampe, hvilket gør den fuldstændig lugtfri. I ovnen der finder du også en indbygget kogebog. Ved hjælp af displayet så vælger du bare, hvad der skal bages eller steges. Så viser displayet dig et færdigt program med en tilberedningstid, temperatur og en passende ovnfunktion, samt hvor i ovnen af maden den skal placeres. Og du får faktisk også mulighed for at gemme favoritprogrammer, så du ikke skal stå og lede hver eneste gang. Som en lille, men utrolig lækker detalje, så er ovnlågen udstyret med soft motion. Du vil derfor få en glidningsløs og lydløs håndtering af ovnlågen. Og det vil faktisk også sikre dig, at ovnlågen ikke smækker i. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.